Klar til at starte om 20 så. Godt pres på igen. Nice. Ja, præcis. Gå hen, ryst armene, hop op. Jeg kigger næsten ikke ud, så. Godt. Ja, og så godt klar til at råbe. Ja, for det. Op. Ja, lige præcis. Det ser god ud, Lukas. Ja, det er nemt. Stærkt. 3. Træk vejret. 2. Op. 1. Og gå. Nice. Det er flot, det der. Så slapper du af for dobbeltåndelsene. Lige få vejret, du starter. Nice.
sidste. 9. Det er rigtig god tid her. Flot. Ja. Det er nemt det her. Du bliver ved her. Du bliver ved her. Mand. Kom så, Lukas. Let's go. Du holder ved her, så det er fucking godt. Ja, lige præcis. En mere. Ja, sådan. Flot, Lukas. God tid her. Du skal hoppe over. Kom så. Kom nu, Lukas. Det er god tid her, hvis du holder ved. Godt så. Det går fucking godt, men vi bliver ved her. Kom så. Lukas, 7 minutter er gået. På den. Kom så, Lukas. Det ser fucking jævnt ud, Lukas. Du slipper den ikke her. Lukas. Gør du ikke? Kom så. Du bliver ved her. Du slipper den ikke. Kom så. Det er nemt det her. Kom så. Du bliver ved her! Det er fucking godt! 2 mere! Kan du godt! Flot! 3 gange! Kom så! Æd dig selv her! Kom så! Det er fucking flot det her, Lukas! Hold ved her! Kom så! Fuck, godt! Kom nu! Du holder ved her, Lukas! Hold ved her! Kom så! Ja, flot! Flot, Lukas! Hvor er den 39? Jeg har ikke filmet nu. Jeg vil filme med skiven. Ja. Lukas Rosing. Hvad hedder du? Lukas Rosing. Kilos. Collars on. 10 kilos and a 20 kilo bundle. Can you see it somewhere? Collars on both sides. And
Dead man. Ja. Jeg tror det der. Skal jeg stoppe dem? Ja. Og stoppe filmen fuldstændig.